Hej og rigtig hjertelig velkommen til denne præsentation af en virksomhed, hvor du kan arbejde hjemmefra. Mit navn er Lotus Lockyer Star. Jeg er 57 år gammel og har 2 børn. Jeg er gift med min mand, som har 3 børn, og vi har tilsammen 3 børnebørn og 1 på vej. Det var en lille bitte smule om mig, men nu skal vi snakke om dig og dine muligheder. Shogun er firmaet bag det her med at arbejde hjemmefra, som jeg har haft glæde af i meget kort tid, fordi det er helt nyt i Danmark. Men tag gerne noter hen ad vejen og stil spørgsmål til den, som har sendt dig denne her video, hvis der skulle opstå nogle spørgsmål. Det kan også godt være, at de her spørgsmål bliver besvaret i løbet af præsentationen her. Shogun Group SPA, det er et italiensk firma, grundlagt i 2013, helt nede i hælen af Italien. Der er over 200 ansatte til at pakke varer, forske i nye varer, administration osv. osv. Det er en virksomhed, som på de kun 10 år har over 200.000 kunder, fortrinsvis i Europa. Omsætningen i 2022 var på hele 79 millioner euro. Det er voldsomt mange, når man tænker på, at det faktisk kun er en online business. High standards, det betyder, at det er Italiens største virksomhed til almindelig forbrug. Vi producerer mange produkter selv og lægger stor vægt på et passende pris- og ydelsesniveau. Der er ansat forskere og eksperter til at udvikle nye produkter, som man hele tiden finder ud af virker bedre end det, der var i forvejen osv. Og tiderne har ændret sig, og folk de vil rigtig gerne forkæle sig selv, men stadig spare penge. Og i denne her strategi af business, der skærer man en masse fordyrende mellemled over, så de her produkter kan ikke handles i diverse butikker, men kun af den, som er uafhængig forhandler fra Shogun, for eksempel den, som har sendt dig denne her video, eller hende, som har sendt dig denne video. Det er produkter af høj kvalitet, som jeg var inde på, og er made in Italy. Der er en blåstempling, det vil sige, det er certificeret økologisk, det er vegansk, og det er glutenfri. Ikke alle produkter, men vi har mange af alle 3 dele. Det er alle sammen hudvenlige produkter, alt det vi skal have på huden, og det er dermatologisk testet. Og vi har et etisk kodex, som siger, at der er intet af det, der er testet på dyr. Produktportefølje. Her er en lille bitte udpluk af de 4.500 produkter, vi har i alt. Vi har plejeprodukter, altså alt til udvortes ansigt, krop og hårpleje. Vi har meget høj kvalitets dufte. Dufte det er med, altså i parfumer, det er body lotion, brusegelé, aromatiske olier og æteriske olier. Så har vi også produkter til baby, som selvfølgelig er lavet af de mest nænsomme ingredienser til vores små børns følsomme hud. Så har vi også smykker og solbriller. Der er øreringe, armbånd, ringe, halskæder, solbriller osv. Og også kaldet bijuteri. Så har vi naturligvis også en masse kosttilskud og shakes, det her aloe vera linjer osv. Som for eksempel hvis du følger et vægttabsprogram, kan vi provide produkter til sådan noget, og også vitaminer osv. Så har vi også en stor linje med rengøringsprodukter. Vi har over 28 forskellige, som er virkelig effektive og meget miljøvenlige. De er HACCP godkendte. Det er en kode, man kan google for at finde ud af, at det faktisk alle rengøringer her er godkendt til at rengøre overflader, som er i berøring med fødevarer. Vores parfumer, som egentlig er vores hjertebarn her, det er yndlingsdufte til færre priser. Det er Shogun henter deres duftessenser fra en af de bedste kendte duftessensproducenter i verden, som også producerer mange af de kendte parfumer. En original Shogun parfume er kendetegnet ved en lang brugstid.
Undskyld. Du kan se her på billedet, at hvor mange procent parfumeessens der er i de parfumer, vi kender til. Eau de Solid, det er nok ikke en, der er så kendt mere, men Eau de Cologne, det er meget ældre mænd måske, der brugte det førhen. Jeg ser det ikke så meget. Det er måske mere Eau de Toilette, både til damer og herrer, men der er altså maks 6-8% parfumeolie, altså parfumeessens i de her, og Eau de Parfume er der 10-14%, og typisk vand. Det står altid bag på indholdsfortegnelsen, at det typisk er vand. Sådan en duft varer cirka 4-5 timer, og så producenten gør jo altså faktisk alt det her med vilje, for ligesom at sige, jamen, så skal du bruge 3-4 sprøjt i løbet af dagen, hvis du gerne vil dufte hele dagen, og så bliver flasken jo hurtigere tom, og så skal du købe en ny. Hvorimod Jergens parfumer, det er det vi kalder essens ekstrakt, fordi vi har så noget højere procent parfumeekstrakt, kan gå fra 15-30% parfumeessens, men Jergen er udelukkende på 30%. Og vi forenkler udseende, fordi vi masseproducerer de her flasker, sådan så ikke at hver enkelt duft har sin unikke flaske. Det holder også omkostningerne meget nede. Så vi kan få de almindelige dufte i 100 ml, de hvide til damer, de sorte til herrer, og i 35 ml, de hvide til damer og de sorte til herrer. Så har vi en luxury line, som indeholder lidt dyrere ingredienser, og derfor bliver den også lidt dyrere. Og der ser flasken typisk sådan her ud, kan have forskellige farver, og den indeholder 50 ml, og alle sammen er med 30% parfumeessens. Og så er det lavet på plantebaseret alkohol og ingen vand. Når der ikke er vand, men derimod olie i de her produkter, så fordamper det ikke så hurtigt. Det vil sige, at duften holder faktisk rigtig længe. Jeg selv bruger bare et sprøjt omkring mit hjerte en gang om morgenen, og så dufter jeg dejligt resten af dagen, og måske endda også morgenen efter. Undskyld. Margin. A good marketing plan is a good business. En god marketingsplan, det er en god forretning. En forretning uden en marketingsplan holder nok ikke så længe. Der vil altid være nogle målsætninger osv. Og i den her forretning, der har man en høj udbetaling sammenlignet med konkurrenterne. Vi har fortjeneste her, der kan du se, at vi tjener stort set 50% på alle vores produktlinjer, og nogle er der 30% fortjeneste på, eller rabat kan vi også kalde det. Og der er kataloger til alle produktlinjer, så det kan man også rekvirere både fysiske kataloger og også PDF-filer. Fordel på et øjeblik. Fordelen er jo som før, der er en høj udbetaling, når du genererer nogle produkter eller henviser folk til at bruge nogle produkter. Du behøver ikke noget varelager. Der er ikke nogen fakturering, det vil sige, du skal ikke fakturere kunderne, og der er ikke nogen skjulte omkostninger. Det koster ikke noget at være del af Jergen, udover de produkter, du køber hjem. Og Jergen i Italien sørger for at sende de her varer til dig selv, og hvis du henviser kunder eller partnere til at handle på din hjemmeside, så sender Jergen det kvitterfrit til din kunde eller til din partner, og det tjener du en markedsføringsbeløb på. En online shop, som er åben 24/7, det vil sige, der er altså ikke nogen ventetid. Du kan sidde midt om natten, hvis det er det, du har lyst til, at handle online dine produkter. Det er der jo ikke noget nyt i. Det er der rigtig mange, der gør efterhånden, og jeg vil sige, efter vores corona har rigtig mange lært at handle online, og det er jo, jeg synes selv, det er meget nemt og bekvemt, at man kan sidde i ro og mag, uanset om man sidder med morgenhår, eller om man er syg, eller man bare har lidt travlt, så kan man sidde og bestille sine varer online, enten på sin telefon eller på sin computer, og så går der et givet antal dage, før man bestiller og har betalt, til man har varen, enten ved hoveddøren eller i en pakkeshop. Der er en investering i det her, da vi regner med, at det er en forretning, du starter op, så Jergen siger, at du har også brug for nogle produkter, når du starter, og typisk så er det et parfumesæt,
et parfumekit med 136 forskellige parfumeprøver, som man kan vise folk, man kender nær en selv. Og det er ca. 140 euro inklusiv transport, som svarer til ca. 1100 kroner. Det vil jeg sige, det er en, undskyld mit franske, sindssygt lav investering, når man tænker på, at den her faktisk kan tjene sig hjem inden for en uge, alt efter hvor mange kunder man skaffer til det her firma. Det er ude at sælge nogle parfumer, og du så før på listen, at du tjener 50% ved at sælge en parfume, enten ved at henvise folk til at handle direkte på shoppen, eller du kan købe det hjem og sælge det videre. Muligt som deltidsjob, der er åben tidsstyring, ingen forudgående viden nødvendig, og du får coaching og fællesskab. Så du behøver ikke at kunne en masse omkring markedsføring eller noget andet. Du bliver fuldt ud oplært i det, du mangler viden omkring, og vi er et helt team, der står bag for at hjælpe. Også selvom du er selvstændig, det er ikke teten i Danmark i hvert fald, at selvstændige hjælper hinanden, men det gør vi i den her type branche. Der får man al den hjælp, man har behov for. Vi har forskellige grupper, både på Facebook og på WhatsApp, hvor man får al den hjælp, man har behov for. Strategien, det er ren salg, enten online eller offline. Du har også mulighed for at etablere en salgsstruktur, hvor du kan få yderligere, ud over de 50%, få yderligere 35% andel af salget. Så det er jo fantastisk. Benefits, lav investeringsomkostning, ca. 1100 danske kroner. Der er et duftetui med over 136 duftprøver, og flere kommer til. Der er kataloger, man får med, når man køber sin duftprøve. Så får man et katalog af hver kategori. Og du får din egen online butik, ganske gratis og lige til at gå til. Der er ikke noget, du skal selv bygge op og alt muligt. Det er serveret fra Italien. Du får træning og coaching og en kontaktperson, som hjælper dig. Og så var der 30-50% margin, det vil sige din rabat/fortjeneste. Og så er der salgs- og eller distributionsstruktur. Det var lidt omkring den her præsentation om, hvad Shogun kan tilbyde dig. Det jeg vil anbefale dig, det er, at hvis ikke du har fået svar på dine spørgsmål, som du har noteret, så tag fat i den person, som har inviteret dig til at se den her video, eller som har sendt den til dig, og stil dine spørgsmål, og så skal du få nogle svar. Og vi vil rigtig gerne invitere dig til en mere dybdegående samtale. Hvis du har behov for det, så kan vi sagtens tage en personlig samtale, hvor vi får forklaret noget mere, og eventuelt finde ud af, hvad der kunne være bedst for dig. Det var altså Lotus her, og min telefon bipper. Tusind tak, fordi du så med, og jeg vil glæde mig til at se dig i teamet. Du må have det rigtig fantastisk.